Vi filmer. Det med det, med det instrument. Ja, det går vi helt meget. Ej, det er ikke det. Ej. Han må ikke se det. Hvem har han ikke set? Han må ikke se noget på en skærm. Åh, oh, nej. Og lige kort. Ej, det er fedt. De fejrer det alligevel. Nej, det var det. 1, 2, 3, nu. I dag er det Kåres fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Det er din her penis. Og smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også ret for hjemme. Hurra, hurra, med dejlig chokolade og kager til. Til stund vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra.